Velkommen til MUT, der står for Middelfart Ungdoms Lokal TV. I dag har vi besøg af seks piger fra Lillebæltsskolen, som har været med til at lave en video. Og den var så god, at de vandt en konkurrence med, mellem alle kommunens skoler. Og med i studiet i dag har vi også Laura, som er vores praktikant. Og vil du begynde? Yes. Hvem fik ideen til, at den skulle handle om nogle halvfrie piger? Altså, det gjorde vi faktisk sådan lidt alle sammen. Vi kiggede på vores mobiler og så, hvad for nogle sange vi kunne lave til. Og så fandt vi ud af, at det skulle være den her. For det kunne egentlig også være sjovt at lave til den. Ja. Lad os se en af scenerne, der kunne misforstås. Tager de ind til byen for at tage på klokken, men dørmanden siger, at hun ikke er gammel nok. Så rør hun ved hans bukser, spørger ham sød igen. Åh, nej, søde dørmand, vil du ikke nok lukke mig ind? Så bliver hun lukket rin. Hvem ligger underkrop til den scene? Det gør jeg. Var det svært at skulle spille den rolle? Altså hende, der spillede den, er her ikke lige i dag, men jeg tror, hun synes, det var svært. Hvorfor fik I jeres inspiration til rollerne? Det var en dansk sang, så vi kunne se hende, hvad der skete. De sang jo, hvad der skete. Hvornår fik I at vide, at jeres film var så god, at den kunne risikere at gå hen og vente, og det gjorde den så? Jeg har aldrig rigtig fået at vide, at de kunne vinde, men vi har fået at vide rigtig mange gange, at de var rigtig gode. Hvordan var det så at se sig selv på det store lader nede i biografen? Det var sjovt, fordi det var anderledes. Vi var kun vant til at se det på computeren. Det var ret pinligt. Skal vi ikke lige se, hvad Svend Nielsen nede fra Vesterskole han sagde om deres projekt? Hvad er hele ideen med det her projekt? Altså, ideen er, at vi gerne vil have eleverne til at lave videoproduktioner ude på skolerne. Og så jeg er skolebibliotekskonsulent, og jeg arbejder sammen med biografdirektørerne Lars og Helle Brun. Og så er der flere andre, der også er med. Og vi vil gerne lave sådan en festival, videofestival, hvor elevernes produktioner bliver vist i biografen. Biografen har jo nogle fantastiske forhold. Så derfor så er det enormt godt, at deres videoproduktioner kan vises i biografen. Og derfor så inviterer vi alle elever i 6. og 7. og 8. klasserne rundt i kommunen igennem deres dansklæder, så inviterer vi dem til at lave nogle videoproduktioner. Og det må kun vare 5 minutter, men de skal til gengæld være gode. Og de der videoproduktioner skal de lave i løbet af skoleåret så i samarbejde med lærerne. Og når de så afleverer dem en gang i maj måned, så har vi en komité, som består af en fra ungdomsskolen og kommunens IT-konsulent og så biografdirektøren. Og så kigger de videoerne igennem, og så finder de ud af, hvad for nogen, der er gode. Og dem, der så er gode, de bliver vist i biografen. Hvem vandt sidste år? Sidste år, der var det Lillebæltsskolen, der vandt blandt andet. De har lavet en fantastisk god musikvideo. Rigtig godt. Og de vandt også noget omkring stunt. Men især musikvideoen var rigtig god. Hvem uddeler priserne? Jamen, så er der den her komité, som finder frem til, hvem der skal have priser. Og så har vi så kommer borgmesteren og uddeler en pris. Og den pris, han uddeler, det er en sten. Han hedder jo Sten, ja. Og derfor så skal han så uddele en gylden sten til dem, der er bedst. Til de produktioner, der er bedst. Den her, den er fra 2007. Der var der nogen her på Vesterskole, som vandt en videoproduktion og fik en gylden sten. Og så får de også et diplom overragt af borgmesteren. Det her, det får de hver især. Det her, det får de til gruppen, som har lavet produktionen. Hvilke programmer bruger I? Movie Maker. Og det kan benyttes af alle. Så de fleste, de bruger Movie Maker. Men iMac, og det er de her store computer, vi har her. Og dem kan man nok også bruge, hvis man stadigvæk har dem på skolerne. Så det er Movie Maker eller iMac, man bruger. Han var der så at skulle filme i så mange timer, og så kun blev brugt i 5 minutter. Det var jo rigtig sjovt at skulle filme mange timer, vi brugte meget tid på det, men det var lidt træls, når det var, at vi skulle klippe det af, fordi det var en masse klip, vi ikke brugte til noget, så. Ja. Men det var sjovt at se til sidst. Hvad med redigeringen? Var det svært? Altså ja, fordi man skulle få billederne og lyden og teksten til at passe helt nøjagtigt sammen. Men altså, vi havde Maja med, som havde prøvet det før, så det gik lidt nemmere. Har I fået mod på flere optagelser? Ja, det har vi faktisk. Vi er faktisk en del her, der har prøvet at lave en masse musikvideoer og faktisk også skyse. Så, ja.
Hvad sagde jeres familie og venner til den der film, der I lavede? Det er jo ikke alle vores venner, der har set den endnu. Men dem, der har set den, de synes, den var god, men også lidt fræk. Men nu bliver I kommunekendte. Er I så klar til autograf og sådan noget? Altså, jeg tror ikke ligefrem, vi bliver kommunekendte, og det med autograf kommer vi nok heller ikke til. Hvad synes I selv om musikvideoen? Vi synes alle sammen, at den er rigtig god, og vi er specielt glade for vores sangvalg. Det er jo lidt nemmere, end en dansk sang. Og nu skal vi så lige se en af de andre film, stuntfilmen, som også er fra Lillebæltsskolen. Og den vandt jo også, så den skal vi da lige prøve at se. Den er ret sjov. Ursula, hvad er det, du synes er sjovt? Jeg synes, det er sjovt at flyve. Flyve? Ja. Det er fordi, jeg har mit slips, så kan jeg flyve. Okay. Spændende. Ja, vi ses. Ja. Jeg skal lige have tilløb. Og når jeg så kommer ud til kanten, så letter jeg. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Primo tempo, che si tiene 25 minuti di gioco, palla ora per Rotta, lo scambio ancora con Sisigno, lancio in avanti per Brighi, fa proseguire molto bene per il capitano, il tocco massimo per Rotta. Sisigno! Hvad så med næste år? Der er det jo gyser der på emnet, tror I kan... Klarer jeg godt det, eller vinde noget der? Altså, hvis vi har en lige så god gruppe som i år, og lige så gode som i år, så tror jeg godt, vi kan vinde. Men, ja. Godt. Men jeg vil sige mange tak, fordi I vil komme op og fortælle om filmen. Men, og skal vi jo se filmen, men inden vi kan nå så langt, så vil jeg lige komme med en lille opfordring til seerne derude. Er der nogen af jer seere, der kunne tænke sig at komme op og lave ungdoms-tv heroppe på tv-stationen? Så har I jo chancen. Fat jeres computer og skriv på mailen, der er her nedenunder. Og I kan også bare ringe herop på 64 41 40 20. Eller slet og ret, I kan bare dukke op på stationen, så kan vi altid få en sludder med jer. Og jeg viger jo gerne pladsen for en yngre, der kan overtage min plads her. Så vi siger mange tak for denne gang. Og så skal vi da have nogle popcorn, når vi skal sidde og hygge der. Så Runner, vil I have noget? Han skal komme med vores popcorn. Det er bare hyggeligt at blive Runner her. Ja, tag bare for jer, og så skal vi sådan snælde os tilbage og se filmen. Godt. Men tak fordi I vil komme. Tak. For at lægge make-up. En masse brun grim, men hun glemmer sin krop. For om lidt skal hun i byen for at gå amok. Så hun husker sin BH, der er fyldt med push-up. Hun vil besøge en veninde fra hendes folkeskole. Så hun cykler derhen i en alt for kort kjole. Og folkene på cykelstien, de kigger på hende. Men hun er lige glad, for hun kan lide at vise skin. Hun er med. Man ringer.
er med på den værste, selvom hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjæs, får man snas på sin finger. Men hun er altid frisk, på noget fræk, når man ringer. Tager hun den naive fyr med hjem fra byen, og han vågner op til det frygtelige syn. Hendes bruncreme er væk, og hun ligner et lige, så han spænder ud af døren med et kæmpemæssigt skrig. Hun er med på den værste, selvom hun har en kæreste. Hun vil danse med drenge og bruge deres penge. Og når man rører ved hendes fjæs, får man snask på sine fingre. Men hun er altid frisk, på noget fræk, når man ringer.